That's fucking like so good. Simpson. Who was that? Oh yeah, that's så dårligt på at kunne infekte en video. Nej. Det er virkelig sindssygt, så dårligt det er. Altså, hvad er det, der sker? Jeg forstår det ikke. Jeg står på morgenen, jeg gør rent på mit værelse, jeg børster mine tænder, jeg passer min skole, jeg går tur med min hund, som jeg ikke har endnu. Men jeg forbereder mig på at gå tur med min hund, så jeg går bare en tur alene. Men, altså, jeg forstår ikke, hvorfor parkouren er så dårlig. Hvordan kan man være så dårligt? Det er jo direkte latterligt. Altså, jeg dør af grin, fordi det er så dårligt. Jeg kan ikke mærke min krop. Jeg antænder mig selv lige om lidt. Jeg har brugt så lang tid på det her fucking pis. Ja. Og så kommer der en bunke med lort. Smid lige alt til.